Og Markus, du skal have den her. Du kan godt sætte den her i kanten. Og den skal helst op under trøjen, eller skjorten, eller hvad jeg har på. Okay. Og den må godt flyde. Hvad hvis den ikke virker? Det gør den. Vi har testet den. Vi har testet den. Ej, det skal nok gå. Det skal nok gå. Ej, har du overhovedet fået noget mad, Pia? Jeg har fået et lille bitte stykke pizza. Mit andet stykke, det ligger derovre. Kan du det her fint, eller må den ikke gå ind og noget? Jeg spørger dig, som om det ved. Ja, ellers så må du appe deroppe. Jamen, jeg kommer til at være sådan lidt bagstået. Okay, men hvis det er, at der er med, så kigger du på mig, og så hvis du laver sådan... Hvis du gør sådan, så betyder, at jeg skal prøve at omrokere den, okay? Ja. Og hvis jeg har... Astra Film Festival 2021. Kom med. Velkommen til Astra Film Festival 2021. Jeg hedder Sabine, og jeg går i 2B. Og den danske kvinde, I så i klippet lige før, det er Astrid Nielsen, som festivalen er opkaldt efter. Og klippet det er fra stuntfilmen Afgrunden. Vi sender live her fra Mediebyen her til aften. Og det, som står på programmet, er, at vi skal se en hel masse forskellige film, lavet af Ørestads Gymnasiums dygtige mediefagselever. Og vi skal i aften uddele i alt 7 priser. Der er blevet produceret en masse gode film, men det er kun de allerbedste, som er blevet taget med her i aften. Og vi skal først se årets bedste C-niveau-produktion, og så skal vi se 2G-produktionerne, og til sidst 3G'ernes eksamensproduktioner. Og
Under programmet så skal vi også høre en masse fed musik spillet af vores helt eget OEG-band. Ja, og til allersidst, når vi har set de nominerede film, så skal vi uddele priserne til vinderne af de forskellige kategorier. Og husk, der er også en publikumspris. Men de andre vindere, de bliver udpeget af vores jury, som jeg sidder med her. Og vores jury, det består af folk fra mediebranchen. Og vi har blandt andet besøg af Per Helmer Hansen. Og ja, du er jo formand for juryen, og så er du også tidligere lektor i mediefag og forfatter af mange mediefagsbøger. Og så har vi Charlotte Brothagen. Er det korrekt udtalt? Det er faktisk rigtig korrekt. Åh, det er fedt. Det sker. Nå, men det er heldigt. Og du er filminstruktør og afgangselev på den danske filmskole. Og så har vi Carl Marot, hvis det også er korrekt udtalt. Det er helt korrekt. Ja, og du er også filminstruktør, og din debutfilm er lige blevet færdig. Den Blå Orkidé. Den har faktisk været færdig noget tid. Men nå, okay. Den er på at komme ud. Okay, og så har vi Elisabeth Schrøl, som er musiklærer her på skolen. Og til sidst Markus Bæk Hansen, og du er tidligere elev på skolen, og du vandt også en ASTA-pris sidste år. Men skal vi lige tage en runde, hvor I alle sammen lige kan fortælle lidt om, hvem I er, og hvad I vil lægge vægt på, når I skal bedømme filmen i aften. Og vi kan bare starte fra en ende af. Jamen altså, jeg vil lægge vægt på suspense frem for alt, tror jeg. Særligt nogle af de kortere formater der er ligesom om at komme hurtigt i gang og blive fænget af noget spænding. Og det er meget spændt på at se, hvad der byder sig der. Ja, og hvad siger du, Per? Jeg går efter den velfortalte historie, som er fortalt i tempo, som passer til selve historien. Og så lægger jeg meget vægt på, at den er fortalt med omhu, at man kan se, der er kæle for detaljerne, både på billedsiden og på lydsiden. Mm. Og ja, hvad siger du? Jamen, jeg vil lægge vægt på oplevelsen, og at kunne mærke noget. Altså, hvad end det så er for en film, jeg sidder med. Mm. Og Elisabeth? Ja, som musiklærer, så vil jeg jo særligt lægge mærke til lydsiden. Jeg synes, at det er rigtig vigtigt, at lydsiden er i orden. Både at man kan høre replikkerne, at de bliver leveret ordentligt, men også at man bruger musikken aktivt til at støtte op om noget suspense eller noget spænding og føre frem til filmens plot. Så det glæder jeg mig til at høre. Mm-hmm. Og Markus? Ja, jeg tror også, jeg vil også lægge meget vægt på det her med, at det er godt gennemført, og at der ligger nogle tanker bag de valg, der er foretaget. For det er noget af det, som jeg synes, kortfilmsformatet virkelig kan. Det er, at man kan fortælle noget på meget, meget kort tid. Så det kræver virkelig, at man har nogle tanker bag alting, man gør. Ja, men det bliver spændende at se, om de kan leve op til jeres forventninger. Så tak, fordi I vil fortælle lidt om, hvad I vil lægge vægt på. Og vi vender tilbage til jer lidt senere. Men nu skal vi høre noget musik fra vores OEG-band, som skal spille What a Life af Scarlett Pleasure, der er med i den Oscar-vindende film Druk. What a life, what a night, what a beautiful right now. I don't wanna worry about a thing. Don't wanna worry. But it makes me terrified to be on the other side. How long before I go insane? Insane. I'm so thrilled right now, 'cause I'm popping pills right now. Don't wanna worry about a thing. I don't wanna worry. But it makes me terrified to be on the other side. How long before I go insane? What a life, what a night, what a beautiful, beautiful ride. Don't know where I'm at five, but I'm young and alive. Fuck what they are saying, what a life. It's okay, it's okay, that we're living this way. Don't
something I need to do. I got some money but ain't got no plans. Ain't got no plans. It's making me paranoid to flow like an asteroid. How long before I go insane? Insane. I don't really have a clue. Nothing I need to do. I got some money but ain't got no plans. Ain't got no plans. But it makes me paranoid to flow like an asteroid. How long before I go insane? What a life, what a night, what a beautiful, beautiful ride. I don't know where I'm at five, but I'm young and alive. Fuck what they are saying, what a life. It's okay, it's okay, that we're living this way. Don't know where I'm at five, but I'm young and alive. Fuck what they. Ja, tak til OEG bandet for den skønne musik. Nu skal vi til det, som vi alle sammen har ventet på, og det er nemlig fejringen af dette års medieproduktioner. Vi starter med at se filmene produceret af førstegearne C-niveau. Og filmene det er Konsekvens, lavet af Rabea, Martin, Chaima, Besat og Sebrail fra 1.K. Vendetta, lavet af Ariane, Sebastian og Julius 1.B. Bag masken af Natalie, Laurits og Benjamin. Og hvad med min fremtid af Adam, Diana, Eman, Matteo og Melina 1.E og Daniel 1.P. Og filmene, de kommer her. Du får røde mand, ikke? Og så er jeg på bongen, og jeg banger ham 3-0. Jeg har dobbelt leje 3-0, ikke? Ja, 3-0. Ja. Altså, han sidder på det smart. Så får man ikke, at man har bare lige gav. Men bare, har du spillet i lang tid? Nej, det er ikke sådan. Du skal prøve at spille mig op the line. Men bror, hvad er det der for et brev? Det her brev? Ja. Jeg ved det ikke. Bror, åbne det. Åbne et brev. Det er en advarsel. Advarsel? Du får en advarsel. Er du okay? Glem dem da. Hvor skal du hen? Du kender SSP, når de stikker til kommun. La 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 la. Jeg droppede ud af skolen, men jeg lå en million. Jeg stræd i hukket bare, så en lille telefon. Du kender SSP, når de stikker til kommun. La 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 la. Velkommen til my life, du ved det er for life. Tag et kig i my eyes, du ved jeg har dig. Jeg nyder den der skyline. Det her highlight, du ved shine. Afro, hvad så? Ikke svaret på Rose, hvad siger du? Oh man, de der abåder fra min skole, mand. Alt sammen tripper, lærerne, skolen, det hele, mand. Vel lige meget, hvad jeg gør, det ser mig straks som en pakker, mand. Lad bror, glem det, vi kan tjene hurtigt skar i sammen. Bare gør, hvad jeg gør, så skal nok gå. Jeg er ikke sikker, bror. Hvad mener du? Altså, hvordan vil du lave hurtigt penge? Bror, du skal bare stole på mig. Det vi gør, ikke også? Jeg kender et sted, hvor der bor mange rige mennesker, ikke også? Vi går derhen, vi går ind af lejligheden, og så bygger vi ud derfra, okay? Ja, det går fint nok, mand. Er du klar, bror? Ja, bror. Jeg tager
skal have en Hvad snakker du om? Hvad fuck har du styr på? Fucking sidder du også og ranger rundt og sælger hash og sidder og laver røveri og kofrik og jeg ved ikke hvad? Tro mig altså, det er dumt. Hallo, vi lever i et fucking land, ikke? Vi har så mange muligheder, vi har uddannelse, vi har det hele. Gerne tro mig, det er ikke godt for dig at høre, fuck hvad de der lærer siger til dig, ikke? Det handler ikke om, du skal sidde og diskutere med dem. Bevis dem, bevis dem, du er en ordentlig person. Ja, du har ret, mand. Det er rigtigt, hvad du siger. Du skal bare blive skolen, mand. Det er rigtigt, jo. Nej, jeg håber, du forstår det. Fordi ham der ikke, han er ikke din bror. Ja, jeg har forstået det. Kom. Velkommen til my life, du ved det er for life. Tag kig i my eyes, du ved jeg har dig. Jeg nød den der skyline, nød det her highlight. Ved du vil shine dig, ved du vil shine dig. Og jeg ved du forstår mig. Du skal vide og jeg føler med dig. Nu er det vel en unge penge. Jeg går all in. Ja tak. Tak for penge. Nej! Køb noget til koren for os. Kakna! Nej! Antonio! Hvad laver du her? Adriano, hvad med det der stresser? Hvad du lavet? Jeg kommer på Rema igen. Ja, det kan jeg godt se, mand. Du var til poker. Hvad laver du, mand? Han irriterer mig, mand. Han kan skille mange penge. Jo, okay. Hvad gør vi? Vi har det lige, mand. Jeg ved ikke, hvor vi tager med. Jeg kender afsted. Kom. Jeg kender afsted. Tag fat. Okay, jeg tager arm. Jeg tager ben. Antonio! Skal jeg tage spaden? Ja, du tager skolen. Bare begynd. Det er det, så er vi tilbage i branchen. Ny dag på arbejde. Og så sagde jeg til Tony, det er ikke gammel sådan her, det er ikke fair, det er ikke fair for mig. Og så sagde han, aldrig ved andet, ikke? Så, hvad skal jeg gøre ud af det, du ved? Adriano, kom til på. Hvordan gik det den anden dag med
du bliver glad, du bliver glad. Det gik ikke så godt, jeg ved det ikke. Men du er fedtkommen, jeg kan se din hånd, den her, det er ikke helt, det, den her, det er ikke helt okay. Vi er problemer. Problemer? Hvorfor? Problemer. Med hvem? Din lille kurva! Adriano! I dag er det sidste danskere blevet vaccineret mod covid-19, men der er ikke nogen tale om, at vi i løbet af den kommende uge vil se en fuld gennemrykning af landet. Vi stiller nu om til jer. Hvorfor står I maske på? Men kan der aldrig være for sikker? Hvor kunne Grim hen der? Præcis hage. Hun ligner sådan en gnom eller sådan noget. Ja, hun burde have taget maske på. Totalt enig. Jeg går på toilettet. Hey! Kom! Er du okay? Ja. Du kan ikke lyve til os. Jeg har faktisk taget på det, der du kan altså ikke holde dig bag masken for evigt. Jeg ved godt, hvordan du har det, ikke? Men du kan altså ikke gemme dig bag masken for evigt. Jeg gemmer mig altså ikke bag masken. Der er corona. Det ved du gør. Og du ved også godt, jeg har ret. Jeg gemmer mig ikke bag masken. Man kan aldrig være for sikker. Thank you.
så var det ikke din prøve? Fucking lort. Hvorfor det? Jeg ved det ikke. Bare for svært. Fuck dig. Ja, så jeg kunne heller ikke få startklæven her. Jeg kunne i hvert fald ikke få startklæven 4. Den var fucking svær. Ja. Kassen, hvor er du ses? Hvor er du ses? Tror du? Du ved altså godt, du skal læse jura, når du bliver stor, ikke? Ja, lad ham nu være. Alting, han lægger med en fucking jurauddannelse. Hvad mener du? Det er jo hans fremtid, Eva. Han er kun 16 år gammel. 16 eller ej, han skal jo snart ud. Og hvad så? Altså, alting, han lader ham kan se. Prøv at se, nu går han nu igen. Ja, på grund af dig. Jamen, det er jo hans fremtid, for fanden. Du hele tiden skal være ude efter ham. Lad ham lave. Bare mig og Oscar. Ja. Hej, jeg hedder Caroline, og jeg går i 1. M, og jeg skal være reporter i dag. Og jeg vil lige høre, hvad synes I om 1. G-filmene i dag? Undskyld, hvad? Hvad synes I om
Kan I ikke lige hurtigt skrue ned? Okay, ja. Hvad synes I om niveauet på første gæstfilmene? Jeg synes, at de var faktisk ret gode. Der var måske nogen, nu skal hun ned og sige for meget, så var der måske nogen, der var lidt bedre end andre, men jeg synes, at... Wow. Okay, jeg synes, at de... At de var gode, mange af dem, og der blev brugt rigtig mange sådan virkemidler, hvilket jeg synes var ret fedt, i forhold til i hvert fald nogle af dem, det var første G's film, fordi det er måske også et modigt at turde at bruge så mange forskellige ting. Nogle steder var der måske lidt, hvor man tænkte, spændende, men, men jeg synes, det var fedt. Så har I en yndlingsindtil der? Ja, den sidste. Ja. Helt klart. Den var rigtig god. Hvad var det? Ja. Hvad hedder den? Hvad med min fremtid? Mit band. Hvad med min fremtid? Ja. Helt klart. Så mange tak til første I. Og tredje I, ønske. Og vi vender tilbage til studiet. Ja. Tak for det. Og hvis I synes, der er blevet lidt tomt, så er det fordi juryen de er ude at votere og bedømme filmene. Men nu skal vi til endnu et musiknummer fra OEG-bandet, og det er nemlig fra filmen Dirty Dancing, så her kommer The Time of My Life. Could be love.
Tusind tak for nummeret, og det kan være, at I har bemærket det, at der står nogle Astafilm-priser her på bordet. Men nu så skal vi videre til andengærerne her på skolen. Og filmen, der er lavet af andengærerne, er Det bankende hjerte, lavet af Jasmine, Oliver, Tian, Natasha og Victoria fra 2. M. Opgaven lavet af Bror, Freja, Ide, Malu, Silje og Julie fra 2. I. Travlt af Lukas, Magnus, Gustav, Mally og Karoline, 2. I. Og reklamen, den er fantastisk, af Lukas, Magnus, Mally og Gustav 2. I. Filmene, de kommer her. Hej, jeg hedder Thomas. Jeg er 20 år gammel. Jeg arbejder i Føtex og stræber efter det rolige, normale liv. Det her, det er min kæreste, Elena. Hun er ligesom mig, 20. Hun arbejder som landbrugsarkitekt. Men sammen, så har vi et stille og roligt liv. Så, hvad tænker du til i aften? Altså, jeg kunne godt spise noget fisk. Ja? Ja. Men så er det bare lidt mere, det skal være sådan. Men det var indtil... Jeg hørte hendes hjerte. Jeg kunne ikke længere nyde min morgenmad, og snart gik det ud over mit hverdagsliv. Prøvede at forklare det, men hun kunne ikke høre hjertet. Det er ikke mit hjerte, det er dit hjerte, jeg hører. Ja, men alle kan høre hjertet banke. Det er ikke bare, at jeg hører det, det er som om, at det er kanonslag konstant i mine ører. Og hvad skal jeg gøre ved det? Stop med at have et hjerte! Hvad mener du? Du vil bare ikke være sammen med mig, er det ikke det? Jeg tog til lægen, og de sagde bare, at jeg var psykisk syg, og sendte mig på en isoleret afdeling. Elena, hun kom engang med strikkede strømper. Kan I ikke se, jeg bare prøvede at have et normalt liv? Ikke en eneste gang, siden jeg hørte hjertet, har jeg kunne have det normalt. Jeg havde jo ikke noget valg.
hørt om kroppen? Jeg skjulte. Hvordan? Jeg skar det i små stykker og gemte hendes hjerte i mit pengeskab. Men havde du ikke hendes hjerte? Ja, selvfølgelig havde jeg hendes hjerte, men det skal brændes. Og det skal i bunden af marinegraven. I fik gjort det, ikke? Hvem
Matt, der har lavet den her. Det er mig. Det er mig, du skal ikke lytte til den. I alle de år som lærer har jeg lige oplevet noget mere lort. Det er Askers. Det er der, det er Askers. Hvad med at lufte ud? Har du gjort det? Og har du husket at tømme opvaskeren? Hvad med din lillebror? Har du sagt godt til ham? Simpelthen blevet alt for dårlig, Jonas. Hej. Kom nu. Kom nu. At du nåede det. Imponerende. Men modulet er altså aflyst. Mener du det? Ja, det er lige blevet aflyst. Skrev vi det også til dig? Det er en Fanta-lemon. Smager den godt? Den smager ikke bare godt. Den er fantastisk. Nu kan jeg jo ikke andet end at fantasere om den.
Skal vi have en? Mm. Hvad er det dog for en himmelsk lyd? Kom her og udbyg din fantasi. Prøv den helt nye Fanta Lemon. Den udbygger din fantasi. Det var årets NG-produktioner, og tak for dem. Nu er vi nået til en af aftenens højdepunkter, og det er nemlig, at vi skal se 3.G'ernes eksamensproduktioner. Og der er blevet udvalgt 6 film, som er blevet taget med her til aften. Og filmene det er Gyngeturen af Loke, Sofia, Gaia, Signe og Julie 3.M. Infrarød Thea, Liv, Sara, Frida og Ida 3.I. Movie Stars, lavet af William, Ida, Astrid, Benjamin og Anton 3.H. Offbeat, produceret af Diego, Tobias og William 3.M. Sabrina, lavet af Mikkel K., Mikkel M., Mikkel V., Troels og Niklas 3.I. Og Der var engang en cowboy af Liva, Line, Kajsa, Bryce og Victor fra 3.H. Og filmene de bliver vist nu. Jeg mistede de der øreringe til festen, ikke? Nå, ja.
Kan du huske ham der, Jonathan? Ja. Sådan, vi har fået snakket ret meget her på det seneste, og vi er faktisk blevet kærester. Okay. Gik det ikke lidt stærkt? Nej, sådan egentlig ikke. Jeg kan bare mærke, der er sådan noget lidt specielt ved ham, ikke? Ja, det kender jeg godt. Faktisk sådan... Her om sådan 20 minutter, så kom han, og jeg tænkte på, om vi ikke kunne ses en anden dag, så. Jo, lad os gøre det. Jo. Jeg skal faktisk også noget. Du er den bedste ærte, og jeg skal nok opdatere dig. Ja, opdatere mig. TikTok. Kunne du ikke mærke noget mellem os? Ej, Luna. Jeg har jo en kæreste. Jeg er altså ikke lesbisk. Så du fortæller mig, at der ikke var andet end et kys? Emma. Godt. Så gider jeg ikke så meget tid. Hvad mener du? Hvor skal du hen? Prøv Emma. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, om jeg har misforstået det. Men jeg kan ikke se på dig som bare en ven. Og hvis du ikke har det på samme måde, så tror jeg bare ikke, vi kan hænge ud med det. Vent!
snakker jeg med Maja. Ja. Og du kunne hjælpe mig med billederne? Ja, jeg er sådan i tingene. Vi mødes på Ejdestadgade 20. Skal vi ikke lave noget andet? Jeg synes, det er kedeligt. Jo. Du tager billeder? Ja. Det kan jeg. Har du billedet? Ja, jeg er i gang. Mikkel? Ja. Vi er gode. Det er vildt gode. Hvad skete der med din veninde? Jeg tror, at vi er færdige. Hey, du kan ikke bare... Tak for dig. Hvad skete der? Vi har kun set to, og der er fire mere. Og ja, de næste er ni. Here are the nominees for performance by an actor in a leading role. Bye.
Here are the nominees for Achievement in Cinematography. Here are the nominees for Best Original Screenplay. Hvad har du med? Tror du, jeg vil glemme det eller hvad? Peter? Man ved aldrig med dig jo, altså. Gud, slap nu af. Det her skal være sjovt, ikke? Okay, det her huset er perfekt. Ja? Ja, lige her. Okay. Ja. Så lad os se, om du har husket dem. Right on. Yes, sir. Good one, then. Tak. Alright, boys. Her er planen. Jeg tæller ned for 3. Og så på nu. Der kaster vi, og så løber vi. Lad os gøre det. Those was the days. High-tech boots, spray painted with your names. T-shirts, airbrushed, they red the same. Thick hair and bone chain. Bare en, der simpelthen nødt til at lave noget stort. Noget, der virkelig bare eksploderer folk der. Jeg er enig. Jeg er også træt af, at der intet vil nogensinde lave, det bliver anerkendt. Der er lige sådan bemærket. Det er jo bare, fordi du er så lille. Hvor er det kæft, mand? While Playboy stepped in talent shows, prime night tux and Kango was so cool. Fucking new model cars, you riding old school. Har du kamera med? Ja. Har du manus med? Ja. Det bliver fucking stort, det her. Det skal det være. It's a rap thing. Det bliver varmt. Lad os pakke sammen. Vi må bare tage i aften. Det bliver sgu lidt nøjeren, mand. Det bliver lidt nøjeren. Ja. Vi skal være hurtige. Det skal nok gå. Ja, ja. Vi skal bare tage den. One take. Hurtig ind, hurtig ud. Ja. Hvad tid tager vi derud? Det ved jeg ikke. Sygtiden. Bare når det er mærkt, jo. Ja, ja. Det er super. Vi tager den. Bare hurtig ind. Så hurtigt ud igen. Ja. Så jumper vi herinde. Ligesom ninja, ja. Ses, boys. Ja, vi ses. Vi ses senere. See you. Scene, take one, action.
Fuck, man, bro, jeg har mistet kameraet. Ej, du din fucking nar, man. Fuck, fuck, du er ikke med dig, man. Du er ikke vigtigt, det der. Så, fuck. For, fuck, har du bare tabt det, eller hvad? Hvor har du tabt det? Bro, det er lige meget. Bro, jeg ved ikke, kan man. Vi gå tilbage efter det? Nej, for det er vi gå tilbage, bro. Fuck sake, man. Dude. Bro, du ikke? Ej, fuck, man. Piss, det er ikke verdens undergang, bro. Det er ikke verdens undergang. Jo, det er lige, hvad det fucking er, man. Bro, det er lige meget, så du er ikke. Fucking filmskole. Hvad snakker du om? Jeg har fået et tilbud om, hvis vi lavede den her film fint nok, så kunne jeg komme ind på en filmskole, og det kunne være min uddannelse. Hvorfor har du ikke sagt det? Var det bare alt det, det handlede om? Jeg ved det ikke, mand. Det var bare sådan... Det er derfor, du går derind jo. Der er ikke noget, der skal derind. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ikke sagde det, gutter. Det må jeg også undskylde. Fuck, hvis du ikke... Okay. Lige egoist. That's good, bro. Sorry, gutter. Yeah, yeah. The world is so small till it ain't. Yeah, I'm building up a wall till it break. She hate it when I call and it's late. I don't wanna keep you waiting. I hope I never keep you waiting. Yeah. I think I know it all, but I don't. Why you always at the mall when you're broke? Yeah. And I just wanna ball, maybe dunk, but I never been tall. Yeah. I might trip, I never fall, God knows I came close. Don't try this at home. I know I probably need to do better, fuck who. Far. Chris, du ligger og hører musik dagen lang, mand. Du bliver nødt til at komme op og komme i gang. Jeg har jo et show i aften. Det har vi snakket om. Vi har snakket om det der show, Chris. Show, det bliver ikke til noget. Jeg synes, du skal tage ind på CBS i aften. Det kan jeg jo ikke. Jeg har et show i aften. Det er for det der bedste. Jeg har styr på det. Ja. Gå med dig. I'm building up a wall till it break, till it break, till it break, till it break. She hate it when I call and it's late, and it's late, and it's late. I don't wanna keep you waiting. I don't wanna keep you waiting. I hope I never keep you waiting. I hope I never keep you waiting. Waiting.
bad attitude, playing till I'm out of moves. No need for shame, I get more peace at slow speeds. Go beat the game, young control freak, it's cold in my veins. I'm below freezing, snow season made me. They know that I so need my space. Don't wanna grow old, so I smoke just in case. She say that I glow below the waist, and the stroke is just so PGA. All I got is a little bit of space and time, drawing shapes and lines of a world. Så jeg prøver at finde nogle nye talenter til Danish Records, men det kan ikke lige, der er ikke lige kommet nogen mere. Jeg synes lidt, det er noget pis, men altså, forhåbentlig kommer der nogen. Undskyld, jeg kommer for sent. Kan jeg komme ind? Nej, altså vi er jo klokke og klokke. Det går ikke, du bare møder op sådan der. Jeg er i hvert fald ikke kommet. Prøv at høre, vi har lavet i gang i alt for lang tid. Du skulle have været på en time siden. Jamen, jeg har et show i aften. Nej, prøv at høre. Inden kommer til tiden, så kommer man slet ikke. Vi må prøve igen en anden gang. Jeg kan ikke lukke med. Backwards cab and I'm so low. And the feeling can go, and it's a shame that the feeling is gone. Yeah, man. Vi ses. Tak for aften. Der kom desværre ikke nogen gode i aften, men altså. Næste gang, ikke? Ses. Curving these words like party poppers. I'm after some betrayal like this the last supper. Simile swerve. Do you really got the nerve? You tell me that I'm cursed. Want my money in your purse. Something I really gotta learn. So much ash on the table that it's a get mad red face sunburn. And it could all be worse. Bad Nike rolling on a freeway, backwards cap, and I've been feeling so low. Where the feeling can't go. And it's a shame that the feeling is gone. Yeah, it could all be worse. Bad Nike rolling on a freeway, backwards cap, and I've been feeling so low that the feeling is gone, and it's a shame that the feeling is gone. Yeah. Jeg har sådan, jeg har Danish Records, hvad jeg hørte der lige spille nogle bars, hvorfor spiller du ikke det om i aften? Der er faktisk meningen, jeg skulle spille eller andet, men jeg bare lade sig sige, at jeg ikke. Jeg hørte dig godt lige spørge lidt support på dagen. Hvad med, du kommer forbi studiet her i morgen? Kan du det? Ja, hvornår? Du kommer kl. 16. Ja, ja. 16, nej. Husk, du kom til tiden. Jeg gider ikke, hvad der er. Okay, gerne. Jeg har holdt øje med dig. Ja, jeg har holdt øje med dig. Du skal bare tro på mig. Du skal bare tro på mig. Du sender mig, sender mig, sender mig til munden. Du sender mig, sender mig, sender mig til munden. Du sender mig, sender mig, sender mig til munden. Du sender mig, sender mig, sender mig til munden. Der havde man tænder, det var hårdt tid.
sidder. Dengang tænkte jeg mest på, hvordan mit hår sidder. Nu om dagen er jeg mere travlt med at passe på dig. Sørg for dig selv, og livet slutter godt i videre. Lad mig pause snakken. Forhold går op og ned som dyr havsbakken. Baby, giv mig lige en chance for at snakke. Nogen starter en familie, og nu efter går de fra dem. Og det er lidt for basic. Jeg falder for dig helt ned til knæene, baby, ja yeah. Det er lidt for basic. Bare vent på mig, baby, ikke stress det, ja, ja, ja. Jeg har holdt øje med dig. Du skal bare tro på mig. Du sender mig, sender mig, sender mig til munden. Du sender mig, sender mig, sender mig til munden. Du sender mig, sender mig, sender mig til munden. Du sender mig, sender mig, sender mig til munden. Oh ja, alt går så stærkt og snubler meget. Hvad fik jeg lært at holde det? Mor og jeg, vi er smidt nu, vi tager til byen. Hvad er klokken? Den er 15.30, tror jeg. Oh, fuck. Kom nu, det kan jeg ikke mene. Bare giv mig én chance. Hvad er klokken? Det ved jeg ikke. Måske har vi tid til det så. Et forsøg. Tusind tak. I kommer ikke til at fortryde det. Du skal lige derover. Du skal herind. Ikke fucked up. Nej, tusind tak igen. I don't care if I'm wildin' or tanning on an island. In my mind I split a dime or a diamond. I don't care if I make it. Just want something to make me wonder where my day went. Another day spent making music in the basement. Don't feel a need to be complacent. The shooting star that in the night sky I be chasing. Crooked but I got no need for braces. Try not to trip too much on my laces. Sometimes I'm down on my luck. Wonder how I'm looking up. I missed on the bus, wonder if I stop. The voice that don't give up, so I guess I'll just get up. Dust my knees and walk it off.
and I guess sometimes it gets a little bit too serious. Sometimes I spin my mind and get a little bit delirious. Er du hjemme? Hey Thomas! Hey, lang tid siden. Hvad så? Så kom du endelig. Ja, for helvede. Jamen, bussen den kører lige for næsen af mig. Fuck, hvor løb hele tiden. Fuck, hvor nederen altså. Men, du er her! Ja. Så jeg kommer lige om lidt. Lige her, skoler. Vi sidder inde i køkkenet og spiller kort. Det er så fint. Fuck dig, Louis! Hey, hvad så? Hvad sker? Hey, slap dog af, mand. Hvad sker der? Come on, Max. Det kan du simpelthen ikke blive sur over. Lad nu være at ødelægge stemningen for helvede. Du var fucking ham, der begyndte at gøre nar af mig. Fordi du er en nar, Max. Det er seriøst kun idioter, der vil tro, at det er Kina, der selv stod bag corona. Men ja, hvem skulle forvente mere af dig? Din fucking... Max, drop det. Gå ud og få noget luft, okay? Altså, hvad fanden sker der med ham? Max begyndte at rante om sine konspirationsteorier. Du ved, hvordan han er, især når han drikker. Oh yes. Så kommer der på skændes med Louis her, som absolut ikke kunne lade sig lide. Kunne du ikke bare ignorere det? Men altså, du behøver ikke at smutte, bare fordi din kæreste ikke kan finde ud af at tage kritik. Jeg ved godt, at Louis kan være lidt grov nogle gange, men altså... Ja, men har alligevel fået for meget drik, så det er nok bedst, vi går nu. Ja. Men Thomas, der var lige noget, jeg skulle fortælle dig. Ja, altså. Ja, men jeg ved sgu ikke lige, hvordan jeg altså... Det var her forleden, så Brita, kom så! Jeg gider ikke fucking være her mere. Nej, jeg kommer lige om lidt. Jeg skal lige sige farvel, okay? Præcis. Ring til mig i morgen, okay? Ja. Så Max må ikke høre det, så vi kan ikke snakke nu. Så ring til mig i morgen, okay? Ja, okay. Ring til mig i morgen, okay? Ja, okay, men altså hvad... Hyg dig, Thomas! Ja, præcis. Hvad så er det? Thomas, har du set videoen? Video? Hvad er det for en video? Sabrina, hun... Hvad sker der? Hvad er det for en video? Er der sket noget med Sabrina? Sabrina, hun er død. Max, han filmede det, og... Hvad? Hvad mener du det?
Hej Thomas. Hej. Din mor lukker mig. Ja. Så. Hvordan har du det? Jeg har det bare fucking lort. Jeg blev bare ved med at se den for mig, køre den der video ind i hovedet. Jeg kan slet ikke få den ud af hovedet. Jeg har ikke selv set den. Der er bare nogle ting, der er bedst, man ikke ser. Ja. Har du set, hvad de skriver? Har du set nyhederne? Det er ikke. Der er bare nogen, der siger, at videoen er fake. At Sabrina slet ikke er død. Ja, selvfølgelig er hun død. Du har set videoen, ikke? Jo, men der er bare nogen, der siger, at... Der er altid folk, der tager sådan her historier og digter dem langt ud af. Altså, der er bare nogle mennesker, som elsker at bilde sig selv ind, at de ved noget, vi ikke ved. Og at der er et eller andet, der foregår i skyerne, som vi aldrig får at vide. Lad være med at læse konspirationsteorier, Thomas, er min pointe. Det kan jo ikke skade. Det kan jo aldrig nogensinde skade at læse teorier på nettet. Har du lyst til at læse dem? Har du lyst til at finde ud af et eller andet, du ikke har lyst til at finde ud af? Hvad der virkelig skete med Sabrina? Hvem der virkelig dræbte hende? Altså, hvad fuck snakker du om? Det var en joke, Thomas. Det var en joke. Faktum er bare, at Max er syg i hovedet. Og det skulle man tro, at du forstod, efter han sendte den video. Hvordan ved du, at Max har sendt mig videoen? Det sagde du selv. Nej, det gjorde jeg ikke. Max, han lagde den op på de sociale medier. Det var der, de andre så den. Så nu spørger jeg igen. Hvordan fuck ved du, at Max sendte mig videoen? Jeg vil nok ellers smut. Jeg kommer også bare for at tjekke, hvordan du havde det. Ah ja, tragisk historie. Virkelig, virkelig forfærdeligt. Nemlig, for selvom mordet blev uploadet til internettet af Sabrines kæreste Max, som altså var gerningsmanden bag det drab, før han begik selvmord i den lejlighed, hvor politiet tidligt næste morgen fandt begge lige. Og det er nærmere her, at konspirationsteorier starter, ikke? Præcis. Mordet har især været opsigt på grund af det faktum, at der til siden ikke er et rigtigt motiv bag. Max og Sabrina havde nemlig ifølge kilder et godt forhold til hinanden, og det er derfor en del spekulation omkring Max, som var kendt for at være en tilhænger af konspirationsteorier, og tilbragte desuden en del tid på hjemmesider som Reddit, og den voldsomme fest. Hey Thomas, jeg er der lige om ja, perfekt, vi ses. Vi ses. Hey. Der er nogen, de her forum, som påstår, at han er blevet forældret, ikke? At der altså, er mulighed for, at der er nogle andre, der står for. Ja, præcis. Men det er netop der vores egen udvikling.
Sabrina. Hvad? Hvad fanden skete der, Sabrina? Thomas. Det ved du godt. Max var syg i hovedet og slog hende ihjel. Og det ved du, at Max sendte mig videoen. Du er fuld, Thomas. Til hjem. Hallo, mand. Hvad fuck skete der med Sabrina? Jeg ved ikke, fuck du snakker. Fortæl mig, hvad der skete med Sabrina! Du ved, hvad der skete! Jeg ved ikke, fuck du snakker. Nu fortæller du med, hvad der skete. Jeg er fucking ikke træt af dine løgne, mand. Jeg ved, du... Hvad helvede, du snakker, mand? Han har en del af det, mand! Er du okay? Er det okay? Man kan ikke altid styre sig selv. Hvad fuck er det, du siger, mand? Hvad fuck mener du? Det er ham! Han er del af det hele, mand! Du er okay? Ja. Han ser bare fint. Kom her. Hvad laver du oppe? Hvor har du været? Ude. Det er ikke noget, du skal tænke på. Gå nu i seng, det er sent. Gør det ondt? Nej, det er bare en skam. Gå nu i seng, hvad? Vil du ikke lægge mig i seng? Ok, så. Vil du ikke fortælle en af dine historier? Ok, så. Men det bliver en kort fortælling. Hvad er det sidste, du kan huske? Luke var på en mark. Med ham, der er banditten. Og han havde sagt noget med, jeg sagde engang, at du aldrig skulle træde ind i den her by igen. Bla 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 bla. Og han havde lige skudt mod dig.
lever stadig? Vent. Ryger Luke? Hvad? Nej, nej, nej. Selvfølgelig ikke. Er klar i byen? Altså sidst jeg hørte, der fik han jo ramt på dig noget bær med Dillow. Men altså ham og Bonnie. De hører til nede bag søen. Men de er mange mennesker dernede, så det vil være en dum idé. Ja, du sørger slip af med. Men nu kan jeg bare dræbe dig. En gang tid. Jeg kan se dig prøve, cowboy. I er ikke til her. Vi er på sheriffens gode side. Området er mere sikkert end nogensinde før med mine mænd rendende. Måske er det dig, der ikke hører til. Luke. I har røvet, og I har dræbt. Jeg hører til i brummen. Alle stjæler og alle skyder. Du er bare svag. Jeg føler mig gavmild i dag, så jeg giver dig den her ene chance. Den her by, den er ikke stor nok til at smække to. Så skrid, og kig aldrig tilbage. Intet i denne verden kan ejes af et menneske. Grådighed er en grim ting. Ja, du kan. Prøv ikke at lige så meget som du vil. Det ændrer ikke på en skid. Og nu synes jeg, at det er tid til at gå. Hey! Tag den udenfor. Først dræber jeg dig. Så finder jeg Bonnie. Dumme dreng. Dumme, dumme dreng. Jeg advarer dig, cowboy. Vi får altid, hvad vi vil have. Ah, er det det værd? Jeg sagde, tag den udenfor. Jeg ved ikke, hvad du laver hele tiden, men altså, jeg ved ikke, hvad du laver hele tiden. Så er det godt.
slut med det eller andet. Han er så dum. Op med dig! Du skal ud! Lad være med at komme tilbage! Jeg er tilbage igen, og den her gang er jeg i 3. M, hvor jeg vil høre lidt om Julie, som jo var med i en af filmene, som var, var det Gyngeturen, ikke? Jo, det var det da. Ja, hvordan var det så at kysse med en pige, altså? Jamen, det var da super hyggeligt, altså, det var fint, stille. Når du gerne vil prøve igen? Det har jeg også gjort siden, men det er fint. Oha. Ja, altså, vi kan også lige gå og spørge, fordi der er også nogen her, som desværre ikke blev nomineret til bedste. Så Laurits, hvordan har du det med det? Jeg tror nok på det bedste, at jeg ikke, fordi jeg er rigtig dårlig taber. Så hvis jeg ikke vandt, så var jeg blevet endnu mere sur, end jeg er over ikke at blive nomineret. Så jeg tror, det er fint. Det går nok. Ja. Men altså, på en skala fra 1 til 10, hvor meget har du tænkt dig at gå hjem og græde i net? Nok en 1. Ja. Du sagde lige, du er sur. Er du sikker på, at du ikke sådan... Nej, jeg tror ikke, jeg er sur. Jeg tror primært, jeg er ligeglad. Jeg kan se, du har tår i øjnene. Du ser altså. Ja. Ja. Så vi vender tilbage til studiet. Det var så årets flotte film, og spændingen den begynder at stige herovre i mediebyen og derhjemme nok. Så det er nu, I kan gå ind og stemme på, hvilken film I synes skal vinde publikumsprisen, og det foregår inde på Lektio. Under spørgeskema er der en afstemning, så skynd jer ind og få stemt. Og imens at I stemmer på jeres favoritfilm, så skal vi også høre en tale fra vores mediefagslærer Peter Skovfoged. Men før vi gør det, så skal vi høre endnu et musikstykke fra OEG-bandet, og det kommer her. Thank you.
Ja, så jeg får lov til at have fået fornøjelsen af at holde talen fra mediefagslærerne til alle jer, der har haft mediefag, og alle her på gymnasiet, der ser med. Og mens at juryen de ligesom finder ud af de sidste replikker til, hvad de skal motivere vinderne med, og mens at stemmerne tæller ind på publikumsprisen, så vil jeg gerne sige tak for nogle fantastiske film, I har lavet. Det har været et særligt år for os. For det første, fordi at det er det første år, hvor vores kuld af første medie A-elever er blevet færdige. Og det har været en fornøjelse at have jer med på den her rejse. Vi har skulle genopfinde faget, og det er jo altid dejligt at have nogle rejsepartnere, der er villige til at være med og er nysgerrige. Så tusind tak til det, alle jer 3.G'ere. Det har også været et særligt år på grund af ja, det, vi ikke næsten ikke gider høre mere om. Pandemien, corona osv. Og vi var faktisk en overgang lidt i tvivl om, og vi overhovedet fik alle de her produktioner i hus. Det gjorde vi i den grad. På trods af, at verden den har lukket sig, så har I ligesom åbnet op for jeres fantasi og vist, at hvad for nogle fortællinger, der gemte sig inde i jeres hoveder. Og det har været nogle fantastiske fortællinger. Og mest af alt er det, jeg er glad for, det er at se udviklingen fra, man har haft jer fra allerførste time og til nu. Når man har jer allerførste gang, så er det som om, at man kan fornemme, at der er nogle af jer, der har lavet lidt film, men I har mest set film. Og det der med at skulle producere film, det er faktisk lidt af en svær opgave. Nogle gange kunne man forledes til at tænke lidt, at det er lidt ligesom min 2-årige datter, som kan en masse ord, men at sætte dem sammen til sådan fuldkomne sætninger og sådan noget, det er hun ikke helt skarp på endnu. Og så tror jeg også, at mange af jer, da I fik mediefag for første gang, havde det. Hvordan skal vi ligesom knække den her filmens, de levende billeders grammatik, og få skabt ordentlige filmiske fortællinger? Og det må man sige, I har formået at lytte til os, når vi har snakket om de her tåbelige 180-graders regler, når vi har snakket om at undgå jump cuts, og når vi har blivet ved med at sige flere nærbilleder, tak. Og i den grad har I fået vist, at I kan mestre filmens særlige grammatik. Der er også nogle af jer, det kan jeg huske fra grundforløbet, der nogle gange kom op og fortæller os, at vi ødelægger jeres filmiske oplevelse. Fordi I pludselig begyndte at lægge mærke til sådan noget som en bestemt tracking, eller et krydsklip, eller en vertigo osv. I kan simpelthen ikke læne jer tilbage og bare nyde filmiske fortælling, uden at tænke over den. Og det synes jeg jo faktisk er ret fedt, at I pludselig er kommet dertil. Og jeg tror, nu hvor I er kommet til årets slutning, om det så kun har været 1 år, eller 3 år, eller I er midtvejs efter 2 år, at I har indset, at det faktisk beriger jeres filmiske fortælling. At det gør den langt mere rig, når I nu kan alt det her bag kameraet. Det viser jeres film i hvert fald. Din årets nominerede film viser virkelig, at hver indstilling, hvert et klip, har en særlig betydning, som sætter sig i vores krop, som i den grad taler til vores sind. Og det er ikke ligegyldigt, hvordan vi sætter den sammen. Og det er det, der er filmens særlige grammatik, og det er det, I den grad har vist, at I mestrer. Og det har, man kan sige, coronanedlukningen ikke kunne lukke ned på. Også selvom hele samfundet og skolen har været lukket. Den engelske sådan filmhistoriker, David Thompson, har skrevet en bog, der hedder The Big Screen. Og han er en ældre mand, ja, og han forstår sig måske ikke så meget på de sociale medier. Men der er en ting i hans bog, der er mange ting i hans bog, jeg holder af. Men en ting, jeg har holdt fast i, det er egentlig en passage, hvor han fortæller om, at han bliver en lille smule urolig for fremtidens filmkunstnere. Han sidder i metroen i New York, hvor han bor nu, og ser, hvordan alle sidder og kigger på deres skærme. I stedet for at kigge op og se på, hvad der foregår i metroen. Se på et sidemanden. Hvad er det for fortællinger, der findes i den virkelighed, vi ser lige foran os? Og ja, han er en ældre herre. Ja, han har ikke så meget forstand på de sociale medier. Men han har en pointe. Fordi hvis vi udelukkende finder vores historie i det, der allerede er medieret, i det, der allerede er skabt, så ender vi bare med at blive sådan en hyper-postmoderne instruktør, som kun kan referere til andres film, frem for at skabe historien ud fra den virkelighed, vi selv kender. Og så kan man jo sige, har pandemien så forstærket den her tendens? Nu er vi væk fra metroen, nu er vi inde i vores eget lokale, nu er alt virtuelt. Verden har i hvert fald skrømpet på mange måder, og den verden, som vi skulle skabe de filmiske fortællinger ud fra, har vi ikke rigtig nødvendigvis haft tilgang til. Men måske er det også blevet en vendepunkt for os, for vi indser, at den fysiske verden ikke kun er det råstoffet for vores eget liv, men også for de filmiske fortællinger, vi skal skabe.
Så måske det her overload af virtualitet har gjort, at vi næste gang, vi sidder i metroen, i hvert fald bruger lidt af tiden på at kigge vores sidemand i øjnene, og kigge lidt rundt og se på de dramaer, de historier, de fortællinger, der ligger derude i virkeligheden foran os. Vi glæder os i hvert fald, og det snakker jeg både for mig og mine kollegaer på, at se, hvor I bedriver den her virke ud i levende billeder. Om det er på det store lærred, på de små skærme, eller måske en virksomhed, hvor I bliver ansat sidenhen. Held og lykke fremover til 3. gærerne, og til 1. og 2. gærerne, så glæder vi os til at se langt mere af jeres kunstneriske virke her på skolen. Og nu er det blevet tid til at give ordet til vores jury og få priserne sat på de rigtige hoveder. Tak. Ja, tusind tak for den fine tale, Peter. Og nu skal vi videre til juryens prisuddeling og finde ud af, hvilke film, der har vundet. Så lad os komme i gang med bedømmelsen af kategorierne i Astra Film Festival 2021. Og jeg giver hermed ordet videre til jer, jury, og dig, Per. Tak. Jamen, det har været spændende at se de her produktioner. Der har været rigtig mange gode, og det har ikke været helt nemt at få placeret Astra'erne i de forskellige kategorier. Men heldigvis har vi haft et rigtig godt samarbejde i juryen, hvor vi har været rigtig gode til at lytte til hinanden og prøve at overbevise hinanden og se alle de styrkesider, som der har været ved de forskellige produktioner. Så vi har fået placeret de priser, som vi kan bestemme. Og den første, det er bedste C-niveau-produktion, og den vil Elisabeth sige noget om. Som Per siger, så har det ikke været nemt at skulle finde ud af, hvem skulle have prisen, fordi der er nogle virkelig fine elementer i alle de fire film, der er kommet her fra C-niveau. Både nogle flotte kameraindstillinger, noget rigtig fin lyd og nogle gribende historier. Men den historie, som vinder prisen her, er nogen, der fra første anslag i historien virkelig har gjort os nysgerrige på, hvad er det, der kommer til at ske. Og med en god portion humor og prestige har formået at efterligne sådan en rigtig drengerøvsfilm. Så vinderen af dette års C-niveau-produktion går til Vendetta. Så tillykke til 1. G 2 mediefag. Ja, den går til bedste andenårs produktion, og den vil Carl sige noget om. Ja, juryens pris for bedste 2G's kører nu. Produktion går til en film, som vi synes var overbevisende, en overbevisende historie om en absurd psykose, fortalt i et poetisk, dystert billedsprog, som sender tankerne hen på henholdsvis Edgar Allan Poe og Kafka. Så juryen var meget begejstret over en særlig scene, hvor der klippes rytmisk mellem en sok og et filmens titel, Bankende Hjerte. Er den til mig? Og han er faktisk. Nå ja. Yes. Tillykke med det. Mange tak. Godt gået. Vi skal til den næste pris, som går for den bedste tekniske udførelse, og den vil Markus begrunde. Prisen for eller den tekniske pris, den gives jo som sagt til en, og som navnet antyder, som en, nogen som har styr på det tekniske aspekt af at lave en film. Og vinderen af den tekniske pris, det er... Der var engang en cowboy.
Og jeg tror måske, at der kommer nogen herned, nogle meget glade vindere. Vi venter i spænding. Har vi nogen repræsentanter? I får den her pris, fordi I på overbevisende vis får brugt de filmiske virkemidler til jeres fordel. I udviser en teknisk snille, som er totalt overlegen, og I viser, at I forstår den genre, I er i gang med. Hvert klip fortæller en historie af sig selv. Musikken passer perfekt på alle tidspunkter, og stilen den er bare den helt rette, og I viser, at I ved, hvad det er, det handler om. Alt i alt så er det bare en virkelig, virkelig stærk og virkelig flot gennemført film, både på billedet og på lydsiden. Så I skal have kæmpe, kæmpe tillykke med jeres Asta. Tak skal I have. Oh my god, okay. Jamen, jeg tror, vi skal lidt mere ind. Skal vi ind? Oh Christ, okay, ja. ja, altså jeg vil bare gerne sige tak, first of all, og bare at sådan, det er bare så fedt, når man har arbejdet så hårdt på den her film, og bare offeret så meget, og så meget fritid, og sit sociale liv, og en del penge, at man bare får den her bekræftelse, for at man kan noget, så altså det er bare så fedt, tusind tak. Ja. Den på mit bord. Yes. Kommer jeg på herovre? Jeg er over foran musikken. Det er godt. Jeg skal give prisen for det bedste manuskript. Se bag et manuskript, der gemmer sig to begreber, nemlig koncept og konditioner. Konceptet, det er den idé, man får. Det er, man kan sige, indholdet til, eller ideen til indholdet, som senere så er den handling, som kommer til, det plot, som kommer til at eksistere i filmen. Men konceptet er meget afhængigt af et andet begreb, nemlig konditionerne. Og det er de betingelser, man har for at producere sin udsendelse, sin film. Og det er ting som økonomi, hvor mange kan man få til at medvirke, har vi de rigtige kulisser og locations osv. osv., osv. Og når de to ting de går rimelig hånd i hånd, så får man et godt manuskript, som er ryggraden i produktionen. Og vi har valgt at give prisen for bedste manuskript til en produktion, som har styr på netop forholdet mellem konceptet og konditionerne. Og prisen går til Sabrina. Så er det jo spændende, om der er nogen fra holdet bag Sabrina. Jeg synes, vi kan høre nogen nærme sig. Flot og spændende produktion, med et dejligt twist til sidst, med en, der lige kigger i kameraet. Den kunne vi godt lide. Vi sidder stadigvæk og tænker på, hvad det betød, men det er lige præcis det, der er pointen. Det skal vi ikke vide. Nej, præcis. Tillykke. Mange tak. Vil I sige noget? Ja, det vil jeg gerne. Jeg vil gerne sige tak til et fantastisk mediepass produktionshold.
Jeg vil gerne sige tak for locations af både Niklas og min roomie Sabrina. Sorry, Veronica. Jeg er lidt nervøs, mine ben står og ryster. Og jeg vil gerne sige tak for, at I fik talt mig fra et ret vildt stort overdrevet koncept ned til en virkelig fed film, som jeg har været meget stolt af at få lavet sammen med jer. Mange tak. Skud fister. Og husk at bruge YouTubes gratis musikklip bibliotek. Den her film vil ikke være en mulighed uden. Så brug det første gear. Sidste pris, som vi skal uddele, og det er prisen for det, den bedste A-niveau produktion, som Charlotte vil give begrundelsen for. Og det er også heroppe, kan jeg fornemme. Ja. Det er jo kun anden gang, jeg prøver det, for jeg har engang vundet sådan en her, da jeg selv gik her. Også, åh ja, tak, tak. også da jeg gik i 3.G. Ja, vi skal nu til bedste film her. Asta er en for dem. Og det er meget passende, når jeg startede med at sige, at noget, jeg vil lægge vægt på, det er oplevelsen og at kunne mærke noget. Fordi juryen føler virkelig noget i den her film. Det er en film, som vi oplever har noget på hjerte, men som kombinerer det både med nogle gode fortællegreb, med musik, med klipning og ja, generelt de filmiske virkemidler, der understøtter den fortælling, der er enormt gribende i den. Så Astaen går til Gyngeturen. Det er mig igen. Ja, vi skal lige have resten af mit hold derude, hvis de kunne komme. Du kan jo starte med at få den. Tak, tak, tak. Wow, oh my god, ej! I siger bare noget. Stort tillykke. Tak. Nå, jamen, vi vil gerne sige tak for at vinde den her pris, som det ikke regnede med, tror jeg. Det startede virkelig med sådan lidt en outsider-gruppe, faktisk, der ikke lige helt havde en idé, så det var da dejligt, det endte godt. Tusind tak. Det er virkelig, virkelig dejligt. Ja, mange tak. Det var også en meget grænseoverskridende film at lave, men... Ja. Vi kom godt igennem det, og ja, det tak. Var en god oplevelse. Tak. Yes. Tak. Det var så vores arbejde. Vi siger tak, fordi vi fik lov til at være med. Ja. Og tusind tak for jeres kloge ord, og tillykke til alle. Som har vundet. Nu er det blevet tid til at offentliggøre aftens publikumpris, som I jo derhjemme har stemt på. Og prisen, den går til... Der var engang en cowboy. Så tillykke til jer. Kom lige. Ja. Er de på vej? De kommer. Skal vi give den her? Oh my god. Tillykke. Jo, tak. Værsgo. Har I noget, I gerne vil sige til alle? Her. Jamen, jeg tror bare, vi vil sige tusind tak. Vi vidste, hvor stort et sats vi tog, da vi lavede en genrefilm, i stedet for at lave en hverdagsfilm. Og det er sgu fedt, at det tak til gruppen. I er mega nice. Altså, wow, vi vandt. Og så tror jeg også... Ja, hun er her desværre ikke i dag. Og vi vil også godt sige tak til Morten, som har været vores støtte igennem alle de her 3 år. Han er sgu en sand legende. Og fuck, det er fedt, det her. Vi er så glade. Tak. Når han står der. Tak, Morten. Tak, Morten.
Og tak til jer. Ej, yes. Og tak til publikum. Tak. Nå, ja, tak til publikum. Ja. Den her, den er til jer. Nå, men tak! Ja, tillykke til alle filmene, som har vundet. Og tak til Juin, fordi I vil være med og berige os med jeres kloge ord og jeres perspektiv på filmen. Og tak til alle medielærerne, fordi at I har hjulpet eleverne, og fordi I har været med til at stable det her arrangement på benene. Og tak til UG Bandet, fordi at I kom og spillede musik og gjorde aftenen festlig. Og sidst men ikke mindst, tak til alle mediefaseeleverne, som har produceret de mange flotte film. Uden jer, så ville der ikke være nogen filmfestival. Og endnu en gang tillykke til alle vinderne, og selvfølgelig også en stor tak til alle de film, der var med her til aften. Og også mange tak til liveholdet, og tak til jer derhjemme, fordi at I gad at se med. Tak for i aften. Could be love.